EQS i den teknisk opdaterede 2025 udgave, det er den, der står her, den er kendt for sin ultra lange rækkevidde. Den her udgave den er opgivet til at have 815 km WLTP-rækkevidde. I det her trim med de store hjul og så videre, så er det 777. I den her video der sammenligner jeg EQS'ernes praktiske rækkevidde med to andre relevante elbiler. En elbils langtursegenskaber kommer dybest set ud på tre ting. Et, det er naturligvis rækkevidden. Det drejer sig om bilens batterikapacitet og altså også, hvor energieffektiv bilen er. Det andet, det er bilens evne til at oplade, altså ladehastigheden. Hvor hurtig er bilen til igen at få kilometer tilbage på batteriet. Og den tredje ting drejer sig om bilens software. Hvor god er bilen til at hjælpe dig med at planlægge din rute. Det her, det er muligvis bilen, der viser standarden for i dag. Men måske endnu mere interessant, hvad der er muligt i morgen. Videoen er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er energiselskabet, jeg selv bruger, både til huset, men altså også til min private ladeaftale til min egen bil, og det gør jeg, fordi jeg godt kan lide den ordentlige måde, hvorpå tingene foregår på, og så er priserne rimelige. Videoen er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Når du finder et værksted, der har Det Grønne E på facaden, så finder du et værksted, der har specialiseret sig i at servicere og reparere elbiler. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med Keretech. Keretech er eksperter i dæk og fælge og dermed komplet hjul til elbiler. Sidst men ikke mindst, så er videoen bragt til dig i samarbejde med Green Car Gear. Green Car Gear er Danmarks største webshop med salg af udstyr til elbiler. Hos dem finder du alt, hvad du kunne have behov for til din elbil. Husk, der ligger relevante links i videobeskrivelsen, at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Det her, det er jo min anden video med den her Mercedes EQS 450 Plus. Det er ligesom en del 2 video. Hvis du ikke har set den første video, så kan du se den via linket heroppe i hjørnet. Og det er i den første video, at jeg får udnævnt det her til måske at være verdens bedste bil. Og det er altså før jeg begynder at grave i bilens party trick, som er dens elektriske rækkevidde. Det er jo det, den her video kommer til at dreje sig om. Som jeg også var inde på i del 1 af 2 videoen, altså den video, der er udgivet lige inden den her video, så er EQS'eren den direkte konkurrent til BMW's i7'er. En 7-serie har altid henvendt sig til de samme kunder som en S-klasse. Og sjovt nok, så er det altså også efter at have kørt både i7'eren, men altså også nu EQS'eren, de to biler, jeg mener er verdens bedste biler i øjeblikket. De tilbyder simpelthen den mest raffinerede køreoplevelse, når det drejer sig om komfort. De tilbyder også noget af det vildeste teknologi, du kan få i øjeblikket. Det er her, du ser et udstillingsvindue af, hvad der er muligt. Men der er også forskelle. EQS'eren her, den er meget mere fokuseret på aerodynamik og rækkevidde, end i7'eren er. Det var jo sådan, at da jeg kørte i7'eren for præcis et år siden, i midten af april 2024, og jeg indspiller den her video i dag, den 11. april 2025, jamen der kørte jeg topudgaven af i7'eren, den her M70 X-Drive, og den er jo med 4-hjulstrækker, all the bells and whistles. Og det er altså ikke den bil med den længste rækkevidde. Den har en WLTP-opgivet rækkevidde op til 559 km. Og som nævnt, så kan en EQS 450 Plus'er, den kan altså få en WLTP-opgivet rækkevidde op til 815 km. Og derfor så giver det ikke så meget mening kun at sammenligne de to i den her video. Og derfor så trækker jeg en tredje bil ind i den her ligning også. Den tredje bil, det er min nuværende rækkevidde rekordholder på min Odense Challenge. Den faste rute, jeg kører med alle de biler, jeg tester, når det drejer sig om rækkevidde på motorvejen. Den bil, det er Tesla Model 3 Long Range All-Wheel Drive i Highland-udgaven, som jeg også sjovt nok kørte i foråret 2024. Det var så i maj måned. Og jeg er klar over, at den bil, den på ingen måde kan sammenlignes med en EQS og en i7. Den har ikke samme raffinement på køreoplevelser, samlekvalitet og alle de her andre ting. Men på et par væsentlige punkter, der er den faktisk sammenlignelig. Den er sindssygt energieffektiv, og den har en vanvittig god software. Og derfor så træder jeg også den bil ind i ligningen. Og så vil der være folk derude, der sidder og råber af mig lige nu og siger, jamen der er jo en model, der faktisk skulle være endnu mere energieffektiv, nemlig en long range rear wheel drive af en Tesla Model 3. Det er der også. Den bil har jeg bare ikke lavet en Odense Challenge med, og derfor så forholder jeg mig til de tal, jeg rent faktisk har, som oven i købet er forholdsvis sammenlignelige, fordi de er kørt på den samme årstid. Men inden jeg springer ud i min sammenligning af de her bilers egenskaber på motorvejen, så har jeg alligevel lyst til at tage den
turen rundt om fjorden. Det er jo noget, jeg er begyndt på for relativt nyligt. Det var lige omkring årsskiftet, jeg begyndte at lave en landevejstest også. Så det har jeg altså ikke gjort med i7'eren. Jeg gjorde det heller ikke med Teslaen. Men alligevel vil jeg gerne lige vise dig det med den her bil, for det satte altså nogle ting i perspektiv for mig, da jeg kørte rundt om fjorden forleden. Den siger 35% strøm, jeg ender med i Søndervig. Lige nu, der har jeg 45%. Jeg skal lige have startet et stopur. Det gør jeg her. Så kører vi. Så er jeg halvvejs. Det jeg har tænkt mig at gøre nu, det er jo så at navigere tilbage mod Varde. Og så gennemgår vi tallene der. Så skal vi lige have en mellemtid. Og kan man se den? 1:59 og omkring 12 sekunder. Det var den smukke tur rundt om Ringkøbing Fjord. 140 km på tid, 1 time og 59 minutter. Det var det tog at komme rundt. Med de her 140 km, det giver mig en gennemsnitshastighed på 70,5 km i timen. Hvis jeg kigger på forbruget, så oplyser bilens bordcomputer, at den havde et forbrug på 160 watt-timer per kilometer. Og det er jo faktisk mindre end bilens WLTP, men jeg er også godt klar over, at det er en anden cyklus. Det var ren landevejskørsel. Hvis jeg kigger på de forbrugte procentpoint for batteriet, så var det 17-18 procentpoint, der forsvandt der. Og det giver altså den her bil en praktisk rækkevidde på landevej under de givne forhold, jeg nu kørte den tur under, på lige omkring 750 km. Med andre ord, så er den her bil i stand til at køre landevejskørsel i et sted mellem 10 og 11 timer, før du har behov for strøm igen. Det er rimelig voldsomt. Og nu jeg lige har de her tal friske i erindring, så er det jo, at jeg en gang imellem laver den her lille udregning sammen med min sponsor Energi, hvor jeg jo selv er kunde og har min ladeaftale. En udregning på, hvor billigt jeg har været i stand til at køre 100 km kørsel med denne uges billigste elpriser. Jeg indspiller i dag fredag den 11. april 2025, og hvis jeg kigger en uge tilbage, så i søndags den 6. april, der var energipriserne lavest lige omkring midt på dagen. Den her bil, den siger jo, at den skal bruge 16 kWh. Reelt faktisk måske endda lidt mindre, hvis man kigger på de forbrugte procentpoint. Men lad os bare regne med de 16 kWh på at køre 100 km. Jeg tillægger altid 12% i ladetab. Ladetab, det er den varme, der opstår i opladningen, de systemer, der skal overvåge opladningen, der er tændt imens osv. Så derfor så skal jeg bruge 17,92 kWh på at lade til 100 km kørsel. Jeg kan lade 11 kWh på en time herhjemme, så det betyder, at jeg skal bruge lige over 1,5 time på den opladning. Og hvis jeg kigger på gennemsnitsprisen på den periode, jeg skal bruge, jamen så ender jeg på lige omkring 1,06 kroner per kilowatt-time. Så får jeg jo en refusion på 89,5 øre. Og når jeg trækker det fra, så får jeg en omkostning per kilowatt-time, der hedder 16 øre. Og når jeg regner det hele sammen, så betyder det, at 100 km kørsel i søndags ville koste mig 2,87 kroner. Faktisk ville jeg have kunne tage hele turen rundt om Ringkøbing Fjord, 2 timers kørsel, 140 km for lige omkring 4 kroner. Hvis du også godt kunne tænke dig den samme ladeaftale, måske elaftale til huset, som jeg selv benytter, så tjek linket, jeg har lagt i videobeskrivelsen. Og hvis du tager fat i Energi, så er du mere end velkommen til at hilse fra mig. Men lad os komme til sagen. Jeg skal køre den her Odense Challenge i den her EQS'er, og så har jeg nogle tal, hvor jeg så kan sammenligne til regnearket, hvordan den klarer sig i forhold til i7'eren fra BMW, men i høj grad også til Teslaen. Og det er vigtigt for mig at understrege, at de tal, jeg kommer frem til her, det er et worst case scenario. Den rute, jeg kører, min Odense Challenge, det er den absolut hurtigste strækning motorvej, du kan køre i Danmark. Min erfaring viser faktisk, at når jeg har kørt autobahn i Tyskland, så ender jeg oftest med at have en nogenlunde gennemsnitshastighed, der er ligesom på min Odense Challenge, hvor der ikke er så meget vejarbejde, og hvor jeg bare kan holde en jævn fart hele tiden. Og derfor så er det altså nogle tal, hvor forbruget vil være højere, end det i praksis vil være andre steder. Det er vigtigt for mig at understrege. Men lad os se, hvordan EQS'eren klarer sig på de her 258 km motorvej i Danmark. Jeg vil lade anlægget ved Esbjerg Lufthavn. Reglen for min Odense Challenge er jo, at jeg lader til 80%, kører til drejebænken, afkørsel 50 og retur igen. Jeg er ret sikker på, at jeg kommer til at gøre det uden at lade, og måske også med så stor en margen, så jeg måske kan være lidt cocky til allersidst. Lad os nu se. I øjeblikket der er jeg ved at lade. Jeg lader som nævnt til 80%.
Jeg mangler lige en lille smule, så jeg er ved at være der. Så kan jeg lige forberede min tur en gang. Jeg kan køre mod drejebænken. Bilen fortæller mig, at jeg når frem til drejebænken med 46% state of charge, og at jeg lige nu har 75. Det er 29% point, den skal bruge for at køre derover. Det er jeg ret spændt på, om det holder. Temperaturen er forholdsvis lave. Det er tåget. Jeg kører vinterdæk. Så det er alle de parametre, jeg ligesom tager med ind i ligningen. Nu venter jeg sådan set bare på, at jeg er klar til at komme afsted. Og så kører vi. Jeg er nået 80%, og jeg har allerede trukket stikket. Så det jeg gør nu, det er, at jeg lige nulstiller forbruget. Starter en tidstagning. Så er vi dem, der har kørt. Så blev kursen sat mod Odense, og på min vanlige strækning målte jeg også støjniveauet i kabinen med 130 km i timen. Derefter skulle drengerøven i mig også lige luftes. Jeg lige holdt ind for et kort øjeblik. Jeg kunne godt tænke mig lige at se, hvor kvik bilen her er. Den er jo opgivet til at være rimelig fornuftig af en baghjulstrukket elbil at være, og den virker også kraftfuld, når jeg kører i den. Jeg sætter den over i sport, hvor alle indstillinger, undervogn, drivlinje, styretøj osv., det er sat op i sport. Jeg har raceboxen siddende i forruden, og så lad os da prøve at launche bilen fra 0 til 130 km i timen, og så prøve at trække nogle tal ud af det. Om 100 meter, drej lidt til højre. Så prøver vi. 3, 2, 1. Det er kvik nok. 100. Det er slet ikke dumt. 0 til 100 på 5,92. Det er ret sikker på, at det er hurtigere end det Mercedes opgiver. 0 til 130, 9,04. Og bilen skifter selv vognbane, uden at jeg mister noget fart. Det er så smooth. Elsker det! Så holder jeg lige for rødt, og kan vi få en mellemtid der. 1.07, hvilket er en rimelig okay mellemtid, taget i betragtning af, at jeg også har været inde og lave en accelerationstest. Jeg er landet med 55% state of charge, og forbruget lige nu 230 watt-timer per kilometer. Nu har jeg navigeret tilbage mod Esbjerg Lufthavn. Bilen siger, at jeg rammer Esbjerg Lufthavn med 29%. Den var jo ret præcis herover af, så må ikke det passer meget godt, når vi skal tilbage igen. Som du kan se i videoen, så bliver vejret bedre op ad dagen. Temperaturerne stiger. Og i og med, at jeg også var inde og lave min accelerationstest, så gør jeg, som jeg plejer at gøre. Jeg trækker 3 minutter fra min totale tid, når jeg når tilbage til Esbjerg Lufthavn. Sådan. Så er jeg tilbage. Lad os lige tage en tid her. 2 timer og 13 minus de 3 minutter. 2 timer og 10. Et halvt minut. Det er ret godt. Forbruget 223 watt-timer per kilometer. Det der så er, det er, at bilens software, den rammer jo super godt. Jeg er tilbage i Esbjerg med 31% state of charge. Det vil sige, at jeg har brugt... Skal jeg lige være med. Jeg har brugt 49 procentpoint på at køre de her 258 km. Det er vist rekord. Oh well. Jeg vil også gerne lave en ladetest. Så jeg tænker egentlig, nu har jeg rig lejlighed for at køre en lang tur. Og jeg kører nok noget motorvej. Så ser jeg lige, hvor jeg ender. Og så får jeg brændt noget strøm af. Så jeg kan få lavet en ladetest fra 10 til 80% med et prækonditioneret batteri. Jeg endte faktisk med at køre tilbage over Lillebæltsbroen, vente ved Ejby på Fyn og kørte så til Ionity ved Fredericia med et prækonditioneret batteri for at lave min ladetest.
10-80% på en halv times tid. Det er præcis som Mercedes lover. Og så synes jeg faktisk, det er værd at bemærke, at bilen holder næsten de her 200 kW op over 50%. Det er godkendt. Når vi kigger på den her Odense Challenge, så gik det, som jeg formodede. Bilen den kunne selvfølgelig køre over og hjem igen de her 258 km uden at skulle lade. Men der er et par faktorer, som bør italesættes. EQS'eren der, det er den eneste af de 3 biler, der kun trækker på én aksel. Den har altså kun én motor, den er baghjulstrukket. Både BMW'en og Teslaen trækker på alle 4 hjul. Og firehjulstrukne elbiler, de har uundgåeligt et lidt højere forbrug. Til gengæld så er Mercedesen der den eneste af de 3 biler, der kører på vinterdæk. Og vinterdæk giver også et lidt højere forbrug. Udover det så er vejret, som det er i dansk forår, men jeg skal nok gøre mig umage med at illustrere, hvordan forholdene har været ved hver af de 3 biler. Lad os prøve at analysere på, hvordan de 3 biler har klaret testen. BMW i7 M70 xDrive er den kraftigste af de 3 biler. Den har en fabriksopgivet rækkevidde på 560 km. Teslaen er testens mindste, billigste, men også mest energieffektive bil. Den har en fabriksopgivet rækkevidde på 678 km med det udstyr, jeg kørte min test med. EQS'eren har den længste fabriksopgivende rækkevidde på 777 km, men kørte som den eneste på vinterdæk. BMW'en har et traktionsbatteri på 101,7 kWh, Teslaen på ca. 75 kWh, og EQS'eren har 118 kWh til sin rådighed. Alle 3 biler kørte i dansk forår. Der er naturligvis nuancer i vejret på de forskellige dage. Dæktrykket i alle 3 biler opfylder i øvrigt fabrikantens anbefalinger. Gennemsnitshastigheden var udelukkende påvirket af trafik og vejarbejde. BMW'en kørte turen på 117 km i timen, Teslaen med 120 km i timen og EQS'eren med 119 km i timen. Forbruget var højst på BMW'en med 243 Wh per kilometer. Der forsvandt 64 procentpoint fra batteriet, og det resulterer i en rækkevidde på en fuld opladning på ca. 418 km på den konkrete tur. Teslaen havde det absolut flotteste forbrug på bare 164 Wh per kilometer. Der forsvandt 57 procentpoint fra batteriet, og den realistiske rækkevidde på en fuld opladning er 455 km på turen. EQS præsterede et forbrug på 223 Wh per kilometer med 49 forbrugte procentpoint fra traktionsbatteriet. Det resulterer i en realistisk rækkevidde på en fuld opladning på den konkrete tur på 529 km. Når det kommer til disciplinen og opladet fra 10 til 80%, var BMW'en den langsomste. Den var 34 minutter om at tilføre 292 km tilbage på batteriet. Teslaen var 32 minutter om øvelsen, som tilførte 318 km. EQS var hurtigst med 30 minutter. Det tilførte 370 km til batteriet. Der er også noget andet, jeg gerne vil tilføje. Både Teslaen, BMW'en og Mercedesen her, de har episk software på langtur. Den estimerede state of charge, altså det estimat, bilen kommer med, inden du starter din tur af, hvornår du skal lade, hvor meget strøm du er på, når du kommer frem osv. Det er ultra præcist. Alle de her 3 biler, de rammer inden for et par procent på de her 258 km. Det er imponerende. Så vil jeg så sige, at der er forskel. Hvis man kigger på støjniveauet i kabinen, så var BMW'en bedst. Den endte med at måle 65 dB ved 130 km i timen inde i kabinen. Mercedesen her målte 67 dB, det var så på vinterdæk, og Teslaen målte 70, næsten 71 dB. Så der er selvfølgelig forskelle, og du kan ikke sammenligne Teslaen med BMW'en og Mercedesen, når vi taler køreoplevelse, raffinement osv. Men det er også en unfair sammenligning, da Teslaen er et væsentligt billigere produkt. Lad mig også lige understrege, at jeg har valgt de her 3 biler, fordi jeg synes, at BMW'en og Mercedesen er meget sammenlignelige i forhold til, hvem de henvender sig til. Og så var der Teslaen, som indtil videre bare er den bil, som jeg i hvert fald har kørt min Odense Challenge med, der har haft det flotteste forbrug. Men der er andre biler derude, der også vil kunne melde sig ind i den her kamp. Enten har jeg bare ikke kørt en Odense Challenge med dem, eller også så har jeg kørt en Odense Challenge under helt andre forhold, så det ikke er sammenligneligt. Men det kunne være biler som Volkswagen ID.7, det kunne være Tesla Model S, men det kunne også være 800 volts bilerne, som jo har fordelen af at kunne oplade hurtigere. Det kunne være biler som Hyundai Ioniq 6, det kunne være Xpeng G6, G9, og du kunne sikkert selv komme på flere. Men nu jeg lige er omkring 800 volt, så er det en af mine bekymringer på den her bil. De 3 biler, jeg har sammenlignet i den her video, de er jo alle sammen 400 volts biler. Og BMW og Mercedes, de er jo allerede på vej med 800 volts biler nu, og det er jo det, der kommer til at ske. Den her bil vil også i fremtiden på et eller andet tidspunkt få en 800 volts arkitektur, og det vil jo bare gøre, at den vil kunne lade 30, måske endda 40% hurtigere, end den her den gør i dag. På trods af, at EQS'eren i dag har en 400 volts arkitektur,
jamen så er den nye rækkevidde-konge. Det er den nye konge af min Odense Challenge. Jeg vil gå så langt som at sige, at en EQS'er, i min optik i hvert fald, det er verdens bedste bil, uanset om du sammenligner diesel, benzin, el, whatever. EQS'eren, det er den elektriske Mercedes S-klasse. Og en Mercedes S-klasse har for mig altid stået for det mest raffinerede, når vi snakker køreoplevelse, komfort og teknologi. Men i og med, at EQS'eren jo er en elbil, jamen så kører den bare mere smooth end en bil med en forbrændingsmotor, og derfor så er det her den bedste oplevelse og den bedste bil. Tilmed kan man jo sige, at bilen her, den har lige så meget rækkevidde, som hvis du havde haft en Mercedes S-klasse med en benzinmotor. Så er der en anden ting, jeg også gerne lige vil tale om. Normalt der laver jeg sådan de 5 bedste og de 5 værste ting ved bilen, men det gør jeg ikke med den her. Jeg vil simpelthen kunne finde for mange ting, jeg elsker ved den her bil, og jeg vil få svært ved at finde meget mere end manglende frunk, prisen og fabriksgarantien, der som udgangspunkt vil være 2 år på en bil som den her. Jeg er klar over, at Mercedes i øjeblikket her i 2025 kører en eller anden kampagne, men hvis det bare er en kampagne, så tillader jeg mig stadigvæk at anskue en Mercedes som en bil, der har 2 års garanti. Og biler med 2 års garanti, det jeg kalder ringegaranti, plejer jeg lige at indhente prisen på en onboard charger på. Jeg har taget kontakt til Mercedes i Esbjerg, og de fortæller mig, at onboard chargeren til en EQS'er som den her, den koster 26.570 kroner plus moms. Og det kan lyde som mange penge, men det er jo så noget, der er stærkt omdiskuteret i øjeblikket, og de kan altså findes dyre. Og så skal det altså lige nævnes, at onboard chargeren i den her bil, det er en 22 kW onboard charger. Lige her, der ligger der en video om elbiler. Den fortæller YouTube mig, at du godt kan lide. Herover, hvor jeg står med piv pistolfinger, der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk, der ligger relevante og ikke mindst spændende links i videobeskrivelsen, som jeg synes, du bør tjekke ud. Husk så også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet. Hej!